Genbrugspladsen over Kæret modtager hvert år flere ton affald. Desværre går rigtig meget af til forbrænding, hvor det godt kunne have været genanvendt. Vi har været ude og undersøge borgernes affaldssorteringsvaner, og vi har fundet ud af, at det ikke er nemt at affaldssortere ude på genbrugspladsen. Og når det ikke er nemt, gider man ikke gøre en ekstra indsats for at sortere korrekt, og det har indflydelse på, hvor meget affald der bliver genanvendt. Her ser du Aalborg Renovationsskidtet. Gør det nemt for dig selv at sortere dit affald ud på genbrugspladsen ved at lave en rute over din affaldssortering. Tryk på min rute. Her kan du vælge, hvilket affald du gerne vil sortere ud på genbrugspladsen. Hvis du trykker på min rute, får du lavet en rute over din affaldssortering. Appen viser nu et kort over, hvor du skal køre hen med dit affald. Hvis du vil redigere din rute, trykker du på Redigere rute.